Nå, piger. I ved, at der er nogle tumorer eller knuder i blæren, som er godartet. Ved I, hvordan de skal behandles? Nej. Jeg tror, at jeg får fortalt engang, at det er noget, man kigger op i et rør, et blærerør, tror jeg det er. Ja, det er folk for det. Fy for den lille grim. Det er virkelig ulækkert. Men altså, det er jo, man vil jo hellere have det. Man vil hellere have det, fikset. end man kommer til skade. Ja, man vil hellere blive fikset. End... Hvad vil I sige, hvis jeg nu fortæller jer, at når man er færdig med den operation i fuld narkose, så skal man i nogle tilfælde have blæreskyldninger, hvor man putter et tyndt rør igennem urinrøret, og så sprøjter man medicin der. Og det er mange gange. Ja. Sådan her. Jeg vil synes, det var klart. Altså, jeg synes, det er klart. Men stikker det ikke lidt som en kaktus? Ja, nej, ikke helt. ret Diller det ikke? Jo, måske lidt. Det er godt nok lidt klart. Ikke lige Altså, for mig. jeg vil i det mindste bare hellere, hvis jeg havde det, Ja. kunne blive fikset, end at jeg ligesom bare skulle have det med, at... Altså have det for evigt. Ja. Så hellere få det fikset. Det er godt. Hellere få det fikset, end at dø. Ja. Eller hellere holde op med at ryge, ikke? Hold op med at ryge. Det er vigtigt. Ja,